Jamen, så vil jeg bare sige, at jeg er på besøg i Evas terapihave, som hedder Terapihaven i Halkegade. Og jeg synes, du skal præsentere dig selv, Eva. Hvem er du? Jamen, jeg hedder Eva Bie, og jeg er psykoterapeut. Jeg er oprindeligt kendt med i Dansk og Idræt, og jeg har arbejdet en del med angst. Og som du nævnte, så har jeg arbejdet med svømning, angst, vandskab. Haft min egen svømmeskole, men den har jeg nedlagt nu. Så i dag der er jeg arbejdet udelukkende som psykoterapeut, og jeg har speciale i parterapi, og så arbejder med angst. Ja. Og her i haven kan jeg have folk boende i mit lille gæstehus, så mennesker, der har brug for, at der er nogen, der sætter rammer, kan komme her som alternativ til en psykiatrisk afdeling. Ja, det lyder noget rarere. Jeg vil sige, det er en, du kan have boende ad gangen. Ja, kun er en boende ad gangen. Ja. Jeg har ikke mulighed for at have flere boende. Nej, men jeg tænker, hvordan foregår sådan en dag for en, der bor her? Det er meget forskelligt, eller er der sådan en fast rytme? Der er ikke sådan en fast rytme, sådan, så det ikke kan afvise, men jeg kan nævne for en af de klienter, jeg har haft boende, at der startede dagen kl. 7 med, at jeg sammen med hende gik en tur, 6 km rute, det er sådan en fast rute, hvor jeg skulle selvfølgelig først vurdere, om hendes system kunne klare så voldsomt fysisk udfordring, fordi folk er virkelig stressede, er meget, meget sarte. Men det gik fint. Og så, når hun kommer hjem, så er der bade, og så arrangerer jeg morgenmad. Og så har jeg et fast dagprogram, som så følger sådan en uge. Folk kan bo 5 dage ad gangen. Jeg skal have fri i weekenden. Ja. Og der er så et fast dagprogram med morgenmad og terapisession og frokost og terapisession og fri igen og aftensmad og en samtale om aftenen, inden der så er mulighed for, at klienten kan gå til ro i det lille gæstehus. Og men i de timer, der er til sin fri disposition, der kan en klient opholde sig på grunden hvor som helst. Og i sommer, hvor det var helt forrygende vejr, så var det noget med at sidde i en dækstol og tegne, male. Og det at sidde i en tegneproces, det gør det nemmere at holde koncentrationen. Så det er jo en form for mindfulness praktiseret. Så der bliver fred i sindet. Og ellers terapisessionerne er en blanding af anvendelse af terapeutiske teknikker, men også træning i teknikker til at få fred i kroppen. Du opfordrer til, at man bliver her i haven. Altså der er ikke nogen, der sådan går ture alene? Eller? Altså hvis folk har lyst til det, men de fleste af de mennesker, der har været her, de bliver her, fordi her er det skærmet, en høj hæk ud mod vejen og ud i rummet her, altså der er det fuldstændig skærmet, så jeg tror folk oplever, at det er vældig, vældig fredfyldt at være her, selvom man indimellem kan høre en bil køre forbi. Der er ikke ret meget trafik. Men, og så er det min opgave, når jeg har folk til 5 dage ad gangen, at altså udover at sætte rammerne, så fungerer jeg simpelthen som tjener i ordets bedste betydning. Klienten skal ikke tage ud af bordet eller føle sig forpligtet til at sige, skal jeg ikke lige hjælpe med det, eller skal ikke, altså patienten skal ikke hele tiden scanne, hvad kan jeg nu gøre? Man skal simpelthen øve sig i at slippe og ligesom lade sig holde som et barn, hvor den voksne ved bedst, og jeg går så ind i rollen som den voksne. Og i løbet det er også meget at give omsorg. Det giver omsorg, men uden at gå ind og være mor. Altså uden at gå ind i sådan et psykisk fælles system. Men jeg er den professionelle, der sætter rammerne og giver også omsorg, men er meget opmærksom på, at det ikke bliver for privat. Det må gerne være personligt, men det må ikke være privat. Og det kan jeg godt sætte mig i. Hvad koster sådan et ophold egentlig på Jamen, det koster 1.200 kroner i døgnet, hvilket er meget billigt i virkeligheden, men selvfølgelig mange penge på de fleste mennesker. Og hvis man så tilvælger en ekstra terapisession, så koster sådan et ugeophold 10.000 kroner. Er der noget opfølgning sådan? Altså, er det ikke svært for folk at komme tilbage igen til
Ja, til deres almindelige dagligdag, eller måske en dag på arbejde, eller... Jo, selvfølgelig er det svært, og for mange mennesker, der prøver jeg at vise dem, at det ikke er vejen frem. Fordi det er bare at tro, at man kan komme her og blive fikset, og så komme tilbage i det, der har skabt den voldsomme pres, som udløser stressreaktioner. Det fungerer ikke, og et menneske, som engang har været stresset, vil efterfølgende altid være mere følsomt. Man er ikke syg, som sådan man er syg, når man er voldsomt stresset, men det er ikke, at man er syg, men man er følsom, når man har været stresset. Der er skabt nogle synapser, altså nogle nervebaner, hvor impulserne løber meget nemmere, fordi de har prøvet at løbe det før, ligesom man trods stiger i skoven. Så det er vigtigt at ligesom komme hjem og så have en plan for, hvad er det, jeg skal ændre i min hverdag. Og det kan være, at man skal kigge på sin arbejdssituation, det kan også være på familiemæssige situationer, det kan være den struktur eller mangel på struktur, der har været i hjemmet. Altså, hvis alt er sådan, hvad skal vi i dag, og hvad skal vi have spist til aften, og hvem køber ind, hvis alle sådan nogle små ting har ligget åbent til diskussion dagligt, er det med til at bidrage til stress i kroppen. Så det er her at få en fornemmelse af, at der er nogle ting, der skal ændres i mit liv. Og sådan, så folk kan drage herfra, og så har en plan for en ting ad gangen, går hjem og begynder at få noget ændring, og selvfølgelig få inddraget familie. Så det er nogle af de ting, vi snakker om, når du har samtaler i løbet af dagen? Det er nogle af de ting, vi taler om, når det ikke er terapisituationer. Ja. Men er det med i dit program, at du efter en måned eller sådan noget, har en snak med personen, hvordan går det nu, eller det er måske ikke med? Nej, det har jeg ikke, men de fleste kommer jo igen. Ja. Det har også været mandag, nu på mandag, der er en hel dag afsat, så det klient kommer tilbage og er her i haven. Og det der jo altid er rørende for mig at se, det er, hvordan en klient, når vedkommende kommer her, simpelthen bare sådan, altså, der er også skabt nogle baner i hjernen, så snart man kommer til det samme sted, så reagerer kroppen på det sådan, her kan jeg være, her kan jeg slippe. Og så repeterer vi nogle af de ting, som vi har haft fat i sommer, og taler selvfølgelig også om, hvordan det efterfølgende går, hvor er problemerne. Ja. Så det optimale vil være næsten, at en person efterfølgende finder ud af at kunne have det sådan i sin egen have, eller kunne finde et sted ude i naturen, hvor man kan gå hen jævnligt og få den der falde ned igen. Men det er samme sted. Det er vigtigt, at det er det samme sted. Altså, det er jo et sted i naturen, det kunne være et sted i ens have. Og noget, altså, som jo vil være godt også, hvis folk har økonomisk mulighed for det er jo på sin egen grund at få opstillet sådan et lille hus, som jeg bruger som gæstehus til mine klienter. Fordi de fleste mennesker har behov for at kunne være sig selv, kunne være i fred. Ja. Så det at have sådan en lille meditationshule, eller en lille hule, hvor man bare siger, det her det er mit sted. Mænd har i sådan traditionen haft deres garage, hvor de kunne stille sig hen og drikke en bajer og skrue lidt og så videre. Og der skulle konen ikke komme. Altså det var deres frirum. Ja. Mange kvinder har ikke et frirum. Det er sjovt, du siger det. Jeg læste for nylig, at vi for nogle år tilbage begyndte at lave alle de her samtalekøkkener, og det hele skulle være så åbent. Nu er man faktisk ved at begynde at tænke på, at nu skal vi have nogle flere døre i huset igen, så man kan lukke sin dør og være sig selv. Det er rigtig vigtigt. Ja. Og problemet er jo også, at det har været lidt forbudt at sige, at man faktisk har brug for sit eget rum. Ja. Jeg sidder også ofte med, når man sidder med folk, der kommer i parterapi, at det at flytte sammen, og man har dine børn og mine børn. I starten er man meget fokuseret på at få lavet værelser til alle børn, som måske kun kommer en gang hver 14. dag. Mm. Og hvis der så er en mand, som siger, at det er vigtigt for mig at få et kontor, så kan kvinden måske ikke forstå, fordi hun synes, at det er vigtigst med det andet. Eller hun kommer her og mærker senere, at hun savner et rum, hvor hun kunne være sig selv. Mm. I det fællesskab, hvor hun trods alt ikke er hjerteforbundet med de fremmede børn der. Ja. Ja. Så det at mærke, at man har brug for et sted, hvor man kan trække sig ind, og det er jo ikke det samme som, jeg vil ikke være sammen med dig, men jeg har brug for at være alene. Mm. Det er også vigtigt at huske i forhold til børn. At lade børn være i fred. Ja. Det er der, man lader op til fællesskabet, ikke? Altså det her. Ja.
Hvordan finder folk dig? Det gør de sådan ved, at nogen har været her og fortæller, at det var fantastisk. Eller er du rundt sådan nogle gange og holdt foredrag om det? Eller? Nej, jeg har ikke været ude. Og du markedsfører det ikke sådan? Nej, jeg har en hjemmeside, og den er jo relativt synlig, når man googler. Ja. Fordi der jo endnu ikke er så mange terapisteder, haveterapisteder, men det myldrer dog fra alle steder. Så selvfølgelig bliver konkurrencen også hård der. Ja. Men ellers er det jo gennem netværk. Men de fleste finder mig via googling. Altså at søge på eller søge på de andre søgemaskiner. Eller det er måske pårørende, der nogle gange finder dig? Det kan også være pårørende, der finder mig, ja. Og så oplever jeg jo ofte selvfølgelig, når folk så ringer og også taler med mig, at de er meget interesserede og vil rigtig, rigtig gerne, men den økonomiske side af sagen er for voldsom for dem. Ja. Og sådan er det. Ja. Har du nogensinde fået nogen, der er blevet henvist af læger eller hvad? Nej. Nej. Det ville jo være en drøm, hvis det engang blev virkelighed. Ja. Altså, at de fik øjne op for ja. Så de mennesker, der kommer her, de er jo, kunne man sige, samtidig med, at de er blæst omkuld, så er de ressourcestærke, eller har ressourcestærke personer i nærheden. Altså dels ressourcestærke på den måde, de evner at finde frem til mig, men også økonomisk ressourcestærke. Ja. Så det er jo mennesker, som på den måde er privilegeret, at de kan bruge nogle penge på sig selv i sådan en situation. Det er rigtigt. Og en klient, jeg havde her i sommer, hun kom lige fra et privat psykiatrisk hospital, hvor overlægen havde, da han havde talt med hende, havde sagt, hvor dårlig hun var, og syg hun var, hun skulle indlægges, og hun skulle medicineres sådan og sådan. Og så var det her det sidste sted, hun var rundt med sin mand, for at se, hvilke muligheder der kunne være for hende. Og så valgte hun det her sted. Og i løbet af 5 dage, der var hun så meget samlet, at hun kunne gå hjem og klare sit liv, men selvfølgelig var der nogle ting, der skulle ændres. Så for mig er det lidt skræmmende, at man altid vil forsøge inden for det etablerede system at medicinere sig ud af problemstillinger, hvor det kunne håndteres på en anden måde. Ja. Det er meget spændende. Og en spændende have, du har. Ja, tak. Det var det. Selv tak.